sådan laver man til. Jeg kan lige vise det først. Det jeg gjorde, det var, at jeg hopper, så løfter jeg hælen, så jeg bruger tæerne til at dreje det rundt. Man kan starte med, at man gør sådan her, så man lærer at hoppe ind mod løbehjulet. Fordi når man skal til at lave det, så er det svært sådan at komme ind på det. Så vil man typisk gøre sådan her. Og det hjælper ikke, så man skal øve sig i at gøre sådan der, mens man kører lidt. Det hjælper meget. Og når man har gjort det, så skal man bare øve sig i, ud over en rampe eller sådan noget, for eksempel den her. Eller også kan man gøre det over sådan en lille en her. Og så skal man bare øve sig i rigtig lang tid. Og så til sidst så er den der. Det var det, jeg gjorde.